Nu har I været hos mig igennem et stykke tid, og jeg vil vise jer et lidt chokerende billede af mig selv. Sådan her så jeg ud for 7 år siden. Jeg var lige begyndt min spirituelle rejse. På det andet tidspunkt var jeg drikfældig, røg 40 smøger om dagen, og kunne ikke finde ud af noget som helst, var super ensom. Og nu, efter at have været på den spirituelle rejse i 7 år, er tingene begyndt at falde på plads. Og jeg er 100% sikker på, at det samme vil ske for jer. I skal tro på det. Jeg vil også gerne bede om at passe på jer selv de næste par dage. I er mere receptive, end I plejer at være. Så pas på med negative energier. Nu er det en vild aften derude, efter Irak har vundet fodboldkampen her. Så pas på jer selv, når I går hjem. Det er meget vigtigt. Fordi I er mere til stede endnu. Det der, du siger med at være til stede i nuet, ikke? Jo. Hvis nu man har et eller andet i fortiden, som på en eller anden måde man ikke er færdig med, hvordan skal man så være til stede i nuet? Hvad for en del af dig er ikke færdig med det? Det der er pointen, det er dit ego, der holder fast i fortiden. Det vi søger her er sand væren i nuet. Uafhængigt af fortid og uden frygt for fremtiden. Men hvordan kan man være uafhængig af fortid? Hvis der er noget i ens fortid, som man ikke har fået løst eller klaret, hvordan skal man være i nuet så? Nu har du ikke deltaget i hele kurset, du kom ind her til sidst, og det er noget af det, vi har beskæftiget os med i starten. Så jeg vil foreslå dig, at du læser min bog, eller kommer på et kursus. Men du svarer jo ikke på mit spørgsmål. Det, jeg kan sige til dig, det er, at du befinder dig på et begyndelsen af din åndelige udvikling. Og her der har vi nogen, der har arbejdet igennem længere tid og forstår. Det er nogle meget besværlige processer, så... Men I skal have 1000 tak, fordi I kom, og jeg synes, det var fantastisk, at I kunne koncentrere jer i den her larm. Det var fantastisk at se jer. I skal have 1000 tak for de her 3 dage. Det har været vidunderligt at have jer. Tak skal I have.